Hvad så, Champ? Hvorfor er du så blå? Det er hundekold. Jeg har fryser som en lille hund. Hvordan går det der, Champ? Jeg er lige kål i jer. Det går godt for de gufter. Jeg er glad for, at du spørger. Jeg har lige skåret hende den lækre mønne. Hun er... Hvad er dig, boss? Hænger du lidt med? Hængeørerne. Dog. Jeg har så meldt Buffer det nye trend, Champ, dog. Ja. Buff, det er godt. Er det ret efter hen? Hvad er det, boss? Gå videre. Ser du. Du går jo som de fleste andre firebenede. Og Buffer ikke glat i lyerne. Og ved du hvad? Der er nogen, der er så glade for vores pøller, at de sætter flag i dem. De sætter flag i dem, Champ, dog. I lorten? Ja, skide. Så nu er jeg begyndt at skide i mønstre. Det ser skide godt ud. Skide godt. Det må jeg nok sige. Men jeg bliver lidt forvirret. Og her den anden dag, jeg skulle ud og lade benene op af. Så kom jeg ned i parken forbi en masse flag. Det var måske slet ikke en børnefødselsdag, så godt. Nej, Champ. Det var mit værk. Snore lige rækker. Snore lige. Det ser godt ud. Ved du hvad det er, boss? Imponerende. Har du flagskidt andre steder? Som en lidt i skovkvarteret, du ved. Zigzag på vandflise. Det ser godt. Boss? Med sejt. Jeg er så med blevet buffet af et par damer her på det sidste, Champ. Markusen og Rekskov hedder de. Så nu er jeg buffet op i den anden ende af byen. Smart buffe, boss. Smart buffe. Det ved jeg nu ikke. Og her er en tredje fanebærer på vagt. Nørregård hedder hun. Hun lyder sørme helt procent. Har du en plan for os? Så er det ikke sikkert, du må have en plan. Det kan du tro, Champ. Jeg lægger så med i gode forhandlinger med Høgman Militærforeningen. Og du kan tro, der er gode jobs i sigte. Også til dig, Champ. Også til dig, du. Til mig? Hvad er det for nogle jobs? Og de sagde som vil lægge en lort på disse datoer. Det skal en Fredegade, så vil vi til du. Masser af det. Jeg vender fra listen. 8. april. 9. april. 29. juli. Og så videre, og så videre. Den er sørme langt, den listeboks. Gider du fortælle mig en ting? Hvad er det for nogle datoer, boss? Og det er som med de officielle flagdage i Danmark. 2012. Det er der skal du, boss. Jeg er med.